Tænk tilbage på den gang, du var 40 år gammel. Hvilket årstal var det cirka? Det var i 80. Hvad arbejdede du med i 40-årsalderen? Der var jeg skibsbygger. Hvad bestod arbejdet i? Ja, det er byskolen. Hvem arbejdede du for? Aalborg Værft. Hvor mange var der på din arbejdsplads? 3.500-4.000. Ja. Følte du, at du tilhørte en speciel klasse i samfundet? Nej, det synes jeg ikke. Nej. Tænk tilbage på den gang, din far var 40 år gammel. Hvilket årstal var det cirka? Det var i 1953. Hvad arbejdede han med i 40-årsalderen? Jeg var maskinpasser. Hvem arbejdede han for? Så skør med elektricitet. Hvad bestod arbejdet i? Ja, pasmaskine. Pas strømmen. Ej, nu skal... Tror du, han følte, at han tilhørte en speciel klasse? Ja. Han var kommunist.